Okay. Helt sikkert. Tag til vejen, Ralf. Ja. Det tror jeg, så gør. Jeg kan ikke rigtig vælge så meget andet. Jeg kan ikke bruge min hero power heller, så det er jo lidt noget pis. Åh, du har fået en god en. Ja, den var Altså, udmærket. skrædder mig. Så nu gør du fik ret ked af dig, Ralf, for du kan sige, hvor mere Nej, onkel over for ham. prøv at opføre dig ordentligt over for Onkel ham. Daddy, jo. Ah, det er da fucking snyd, det der. After a friendly death rattle, Midlin dies in combat, gain is death rattle. Hvad er det for noget pis? Ja, den er OP, faktisk. Hvad er den der passive? Hvorfor skød den mig? Det er spillet med... Den har jeg også spillet med, den er rimelig nice. Start of combat. Ja, den er røv OP. Al, vi vandt. Jeg tror, vi er uafgjort, den har set ud til. Ja, det gør vi. Nej, jeg får ham. Fuck hans mor, mand. Sut den. Kun lige starten, altså alligevel. Jeg bare prøve at køre et fuld Murloc derud. Prøv, hvad smøller det plejer ved OP som regel. Nej, jeg prøver at køre mix. Jeg prøver sgu at køre mix, tror. Subbeat. Prøv at tage hardstone. God tur, bro. Så, oh, jeg ved ikke, om der er papir derude. Jo, Pete, det er der. Der er papir derude. You're doing great out there. Ah, okay. Held og lykke. Hvem er det, vi er imod? Det kan jeg tro, at Fox ud af nu. Der var en. Bro, værsgo. Det er den sidste. Fuck, den er grov, den der. Det er en passiv. Lort. Hvad har du? Freeze, tag den første derop. Den der, giver det 1-1 til alle dine minions. Åh, den der, ja. Hvad er det, worth of freeze? Du har bare gemt den til senere. Ja, du har bare gemt den til senere. Så det bliver de andres frost, så bytter ikke de andre ud. De er jo lort, dem der. Det er lige mig. Bare godt. Bare for hånd, bro. Track. Det er for en champ passiv, du har. Hvem er vi imod nu? Så er du for combo your left. Så bro. Jeg var med sige, at han er lort også. Men han har en fucking klamo death rattle derovre. Nå, det får han kun én gang. Jeg tror, han stakkede op den der. Hvad skete der, bros? Hvad sker der? Åh, vi trader. Vi trader meget for mig. Nope. Vi kan slage. Hvad fanden kom den lort fra? Lige pækken. Det er det, jeg sagde, han er klam. Get a random minion for Teemo's most common. Then pass it. Fuck ham, jeg kan give ham noget som helst. Jeg kan sutte min røv gerne. Den vil jeg også gerne have, den her. Uff. Hvad nu? Why you don't have shit? What? Så fyr den der ud, mand. Den der, den giver dig 4 damage. Nej, for jeg... Ja, vi skal have den. Jeg har... Nå. For helvede mig, jeg troede det kostede guld, jeg sad det med anden verden. Sådan. Oh my god. Godt, du sagde det. I think you can win this thing. Hvad er det nu? De to der... Oh, du pepper her, man. Uh-oh. Oh my god, hvad er det for lort? Den får vi ikke, den der. Jeg vil lige sige, min team er kun okay, men. Det var godt, han. Sådan, hold. Next. Det er så godt. Vi traded bare. Now and then.
after you play an elemental, give a friendly elemental other than 2-1. Det er svin. I hope you're up for a little walk. Måske ikke så smart den her battle cry på den der. Skal op mod Martin dem nu? Nej. Er han god ham, der vil spille med Martin? Altså han er, igen, jeg tror de cheater med de hero power, der er det skide af på. How come? De er bare heldige. Ej, det er lidt fucked up det der. Hans hero power, det er sindssygt det der. Hvis du har death rattle, så overtager fisken lige death rattle. Han spiller kun med de samme to kort hele vejen igennem. Det er godt, at vi taber den her nu, fordi han spiller med de samme kort. Jeg traded fuldt ud med min. Du har den der. Nice. Ja, vi taber den her. Fucking idiot. Jeg vil ikke skrive til ham. Hvad skriver hans mor eller et eller andet? Det er en mæk. Go ahead and hire one of these recruits. My life be like. Hvorfor er du ikke fyrer noget ud af? Fordi den her, den gider ikke. Den refresher termerne, så det lige nu. Jeg har ikke guld til at købe dem. Og den her, det er bare gift mig ind i en termerne sin, plus 2, det er unødvendigt lige nu. Så det skal vi lige tage på. Det er kun dem der bliver buffet, jo. Så det skal vi lige tage på. Okay, fedt. Hold din kæft, Henrik. Jamen, vi taber nu på det der. Vi taber ikke på det der. Skal vi ved? Min minions er grove. Hvem er vi mod egentlig? Martin. Martin. Ja, jeg tror, I får os. Andre dyrene har virkelig lortekort. Ja, det skal du sige, Martin. Skal du sige. Men jeg vil gerne have haft... Jeg ønsker, vi alle sammen havde haft en random marker. Det var lidt sjovere. Din mor er en random makker. Din mor er en random fisse. Okay. Måske lidt så. My life be like. Oh, jeg er daddy. Keep up the momentum. Kald mig Abdi. Det var en shield, det er seriøst noget af det mest OP, det her lortspil her. Ej, jeg fik ikke trænet. Ja, og så skal jeg selvfølgelig bruge Divine Shield på at tage den af. Oh my god. I Ralf. Og så tager den Divine Shield. Fuck noget lort. Ja, jeg taber. Det der er mest klamt, det er jo computeren, der styrer, hvad man skal slå på. Og nu har så slået det, så vil den fucking åndssvagt at slå. Jeg tror, det er bare random, hvordan de slår det, ikke? Jo, det er fucking random, det er pisse i tæerne. Efter det, så tager jeg ikke sådan en kæde, så er det. Okay. Stjæler det hele. Mm.
er ikke helt dumt, at du har det overalt. Åh, oh, det er fint nok. Næste runde, så prøver du den. Rephrase the tavern with the highest tier minions from each opponent warband. Så prøver jeg den. Må vi se, hvad det gør. Ja, jeg skulle lige sige, så må du gerne komme ind og holde dig. Nej. Ja, den tager du fandme ikke combine dem der. Jo. Hvis det bliver på det der. Nej, what the fuck, han har det kraftigt. Spysvin, mand. Jeg ved, om jeg får den der. Gør du ikke. Tror du ikke? Det gør du ikke. Nej, det gør jeg sgu ikke. Men tror du ikke, du kan sgu ikke se det, mand? Det er meget lignende, du skader ikke. Jeg kan ikke Jamen, jeg kan ikke tælle, jeg er overblændet. Easy overblændet. After you det forstår jeg ikke helt, det der party, men after you play elemental, give a friendly elemental other than 2-1. Det forstår jeg ikke helt. Helt sikkert, bro. Uff, hvad får jeg her? Jamen altså. Go ahead and hire one of these recruits. It's good to get some minions in play. Det er også, det er også regulært lort, det der. Fuck, det er bare. I like where you're going with this. Henrik, jeg passer lige ned til dig, så skal du også passe den tilbage, for så kan vi buffe den røve meget op der. Okay, du skal ikke spille den. Du skal ikke gøre den nu, så. Ja, det kan måtte godt, men jeg har ikke noget. Hvorfor? Jeg har ikke noget, jeg kan sende. Nej, du skal bare give mig næste runde. Vi passer den bare videre næste runde. Prøv at se, hver gang man passer, så gør den tom, så kan vi bare buffe og spænde hendes røvmejden rundt. Nå, nu giver den 6 attack. Kan du passe igen, hvis jeg giver? Nej, jeg har ikke set mana, så det er lige meget. Du har ikke mana, simpelthen? Jeg har ikke mana. Nej, eller guld hedder det. Think you can win this thing. De er stærke, der bare. Ah, der er kun én, der er fed. Hvad er det meget for nu? Nej, det er det ikke. Hvad er det røg med stærkeste ned på i one-tap? Hold da kæft for et svin, mand. En er bare, det har fået det sygeste Møllock-outfit der, kan jeg se. Hvad er det, kører for mig lige nu? Andre og dog. Ja, fordi det der med de random angreb der, det pisser mig så meget af, det... Ja. Hvor får du den der? Mm. Det er så random, det... Heldigvis er det der ikke så tungt. Jo, det er det faktisk. For en, mand. Han fik min bedste i one hit. Vi kan pile og palle også. Jeg skal sidde og kæmpe. Jeg skal lige kæmpe min gode her, som så ikke er så god. Hold din kæft, Henrik. Jeg kom længere med min, end du gjorde med din, så hold din kæft. Ja, men du klarer det ikke, Henrik. Du klarer det ikke, Henrik. Du klarer det ikke. Shhh. Hvordan fanden kan den koste 11? You and your teammates have... Det er et skrælt lort, man gider. When did this take damage in a random tavern spell? Hvad the fuck? Vi passer lidt ned hen rundt et par gange, Henrik. Den koster ikke noget at sende. Hvordan ikke? Jo, den koster en mana at sende. Ikke med mig. En guld. Nå, er det gratis for dig? Ja. Sygt nok. Nu koster den.
kan jeg ikke sende mere. Okay. Må jeg bruge den? 26 attack på alle mine minions. Ja, jeg gør det. Jeg skal lige se, hvordan der er. Ja, jeg bruger den bare nu. Det er lort, det skal jeg kører med lige nu. Jeg har ingenting. Skal ikke snakke. Altså, jeg forstår ikke, hvordan min teammate er, altså det er mærkelige kort, han har. Han har en 19'er og en 15'er, så de begge to Divine Shield Gold på det, men det er det eneste, han har. Okay, det giver ikke så meget mening. Jeg tror, han tager pis på mig. Du skal carry hårdt nu. Jeg ved ikke, om jeg kan mærke det. Jeg ved ikke, om vi skal imod. Vi skal imod jer, eller hvad? Ja. Ja, du har godt nok lort af minions, Henrik. Men du kan også se, at han er dybden, at det er det samme, han har. Det er et skrald. Eller han dog knipper væk helt nok hver eneste gang, jeg møder ham, har jeg lagt mærke til. Ja, GG. Altså vinder. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Prøv at se, de fjerner alle mine Divine Shields. Ja. Jeg træder ikke op mod Martin, nu. Så god kort har jeg sgu heller ikke. Jeg kan ikke tage imod så mange slask. Det er flot. Se, fuck, jeg hader det her lortespil. Så følg dem med Divine Shield og få lov til at slå to gange. Ja, seriøst. Jeg kan så spørge, at pifte din bil, Martin. Bro, hvad mener du? Vi er uafgjort. Det er okay. Get a random minion if your team is most common type and pass it. Nope. At you give a friendly minion at your end of your turn 2-2. Jeg har fået rigtig meget møller, kan man. Det er helt sindssygt. Hvorfor er det gratis på mig at refresh lige nu? Fordi Henrik har lagt et langt kort, der gør det sikkert. Nope. Vil jeg umiddelbart tænke. Jeg har vildt lort. Så vi tror. Op med hovedet, min ven. Det er jo ikke så slemt. Jamen, jeg har fået min første taunt ting. Det første taunt? Ja, det første dude, der er torn. I think you can win this thing. Jeg slapper af, når dybden er godt nok blevet hardcore lige pludselig. Det er igen det der ren held, hvad de angriber og sådan noget i forhold til Divine Shields og sådan noget. Den skadede simpelthen mig 16. Hans power, hero power, det er jo okay. Men er det ikke teamshat, det er HP, der kommer med det helt tvivl? Jo, det er det da. Så værsgo, hvis du kan, så er du en amatør. Nice work out there. Keep up the pressure. Hvad fuck er det der? Det er simpelthen bare sådan en bil, der fucking har... Ikke. Vi får hammer nu. Røv fuld. Røv fuld.
Du kan slet ikke aldrig snakke til mig om, jeg er dårlig, Henrik. Din minions er fucking lort. Er rolig, når du lige har haft den der, der, kørte 8, der gav 28, ikke? Hvis du ikke havde den, så havde du ingenting. Du skal slet ikke snakke til mig. Så... Den er faktisk sindssygt, den der Eclipsen Illidari, sammen med din hero power. Jeg vil play elements again. Jamen det er min hero power. Okay. Det er den, der plejer at være nede til venstre for min hero. Den du har nede på nummer 7 på. Hvorfor har du egentlig den på? Ja. Jeg har brugt den. Den, den ligger allerede på bordet, helt ud til højre. Men det er kun en Battlecry minion, så jeg gider ikke bruge den igen. Du får freeze, så laver den der oppe i toppen til højre, den du kan købe. Ja, det kunne jeg jo. Ja, det kan jeg vel godt. Eventuelt give den på den der, der har 821. Ej, du kan selvfølgelig også give den til 33. Heller give den. Jeg vil hellere give den til den, der har Wind Fury eller noget. Så Martin, nu sker det. Hvad sker der? Nej, det er ikke jeg vel. Nej. You got this. You're way ahead. Uff. Stop. Hvorfor er den igen til level 2? Ja, tak. Hvorfor det flytter tre gange? What the fuck? Det flytter svineri. Hvad er det? Hvor kom den der fra? Altså, hvad er det for klam? Der kommer bare sådan 70-70 ud af den. Jeg kan ikke... Hvorfor er du så langt foran mig? Det er fucking lækkert, det der faktisk. Er den bedste? Jeg har vundet den her. Sult min røv, mand. Nice work out there. Keep up the pressure. Cast have spells elemental to tavern have this game. Elemental in the tavern er lort, så står jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre med det. Refresh the tavern with the highest tier minion from each opponent warband. Fart. Den må jeg bruge næste rundt. Vi har meget liv endnu, Mads. Det er helt vildt. Ja, vi holder ud. Vi er op mod jer nu. Det er jer, vi skal op mod. Hvorfor har jeg drejt den der? Den skal der væk. Jeg fik også lige kort, der gav os 5 skjold, så det var altid noget. Nej. Jeg nåede ikke. Fuck mig. Ja, jeg skal være hurtig. Slap af, mand. Winfrey er min fucking røv, mand. Det bliver svineri. Jeg har sådan en safety ting, som...
Hvorfor kan alle være med ens 40 plus attack, eller hvad? Ja, du skal have en hardcack om min teammate der. Slap af. Føj. Hvor var venter der? Det ser ud til, at du har den der, ser det ud til. Nej, det er ikke så noget. Der er lidt revanchet røvler der. Jamen, de er jo væk nu. Det er masse, han har masse editor, altså hvad skal han gøre med det? Jamen, han er fucking ulækker, fordi de editor, de bliver buffet op konstant. Og jeg har set derfor 10 gange nu efterhånden. Han er jo sådan, kom der. Det er okay, jeg smider lige 5 skjold på os igen. Easy. Uff, den bedste. Første gang, I får os røvhuller. Nu er min tab en fuld opgraderet. Der bliver jeg sgu nødt til. Ligger vi på førstepladsen, der gør vi fandme. Men alle holder ud i den her kamp her, det er ret nice. Det er for en gang så lidt vildt, det der. Der er ikke nogen, der får sådan den ultimativeste finger eller rundt her. Det er kun fordi morgen er gav. Sjovt, hva? Det var faktisk ret sjovt, det giver ham. Hold din kæft. Hvad er vi før, Henrik? Ja, men jeg vil stadig gerne have ønsket, at vi fik en random bær. Det var heller sjovere. Synes jeg. Det er ligesom, at det var sjovere. Jeg synes ikke, det er sjovt. Hvis du fucking neder om sig. Vi skal have din bror med, Henrik. Så han spiller det, så kan vi spille 2-2. Men det er jo ikke sjovt, for så får vi jo fingre, for han er sikkert grov, hvis du bruger. Ja, så skal de prøve at tage Marco, han kan man sige, at han spiller her. Let's see if you can stay on top. Det siger min lillebror i hvert fald. Han var ikke synderlig imponerende i dag. Kort, det var ikke i hans hånd. Ad GG. Den gør jeg på den navn. Ja, når de meningste angriber så klam, så gør du. Ej, du har det, der var mere på. Jeg havde skrevet med Defra, eller havde jeg ikke det? Forsvandt den bare, eller hvad? Altså, jeg har kraftigt med solgt den. Fuck, jeg er dum. Åh, Frederik, du har den. Hvad mener du? Ja, det fik jeg for meget. Minus 32. Du hugger, eller hvad? Ja, han er super. Ja. Hun kunne tage mig med natmad. Tag med natmad. Ja, du passer nok. Det er godt gået, Ralf. Det er sindssygt. Det er den bedste. Selvfølgelig, det var lavet. Er det jo kabel, der var stykker, så? Vi knipper dem næsten helt. Good shit. Jamen, jeg tror, den er til en hæsset, tror jeg. I gamle havde Logitech, tror jeg. Den er til musen. Hvad er det her? Ja. Make elemental. Divine shield can. This mirror can triple with any elemental. Well, jeg får den, at vi kan passe igen. Skal vi passe den videre? Ja, det er bare godt. Nej. Må jeg få den, hvis det er? Ja, yeah, yeah, vi kan bare lige fede den lidt op, så må du få den. Nej, jeg synes, du skal tage den over på din sted for. Okay, men lige passe den igen så. Jeg kan ikke passe den mere. Er du tør for mander? Jeg har ingen penge. Er det stadig ikke... Nå, okay, ja, okay. Det er lidt ondt, du hele tiden bliver simpelthen til mander. Det er lidt... Skal ikke snakke til mig sådan noget? Okay, hele næste runde, Ralf. Bare frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage, til du får den.
Ja. Så bare fyr pengene af på det, så må du 7-9-13 redde. Det er ikke brugt til at starte med, når det er fucking AIDS, det der, men det er ikke godt der. You can do it, Ralf. You can do it, I believe in you, Ralf. Vi har i hvert fald råd til at tabe en gang, så det er fint nok. Ja, ja. Ja, vi dør, når vi tager næste runde. Hvem er vi op mod nu? Dem er to. I... Det er Alex. Vi er meget lige hurtigt tilbage i alt. Den kan vi måske one-shot, hvis der de har 11. Ja, hvis vinder den, så dør de. Men er det ikke bedre at dele skaden lidt ud, Henrik? Fordi hvis du får så meget skade. For det er minions. Jeg kan prøve. Du må stemme, vi kan bare lige fede den lidt om inden. Ja. Ej, det er da fandme godt, at den death run med det samme. Det der pis, det her skulle da gøres til mig. Ja, det tror jeg, vi gør. Det er første mand, det der. Han smed lige en fucking Murloc, der har 100 fucking 14 i damage. Det er sådan en random spawn. Ja, det er klart. Face. Fuck, man. Er der mange tjerner? Der er rigtig mange tjerner. Okay. Fedt, den drømmer tilbage. Jeg fylder op min. Værsgo. Værsgo. Sætter minions stats til 20 plus 20. Vi holdt ud. Fuck, jeg knippede ham. Sut den der, din lille luder. Vi har slået en spiller ud af spillet. Ja, yeah, nice. Det er frattel. Meget er du tilbage nu, så du kan sende? Okay, jeg har 6 guld, 5 guld nu. Har 4. Hvem skulle have den? Mig. Okay. Vi prøver. Kan du ikke sende mere? Hvor meget har du nu i guld? Jeg er nede på 3 nu. Fint. Nu er jeg på 200 og sendt den. Så kan du godt få en til. Okay. Du kan også sende den igen, hvis du kan. Så giver den tilbage. Sådan der. Værsgo. Ja, det burde fandme gøre noget nu, forhåbentlig. Det håber jeg. Bare lægger Divine på alle deres lort. Hvem er det, vi er op mod Martin? Ja. Ja, vi er mod Martin. Der er meget damage, der er bare ingen liv, desværre. Jeg skal med vejen på. Så. It's nothing to do. Kig i mig, så prøver jeg. You're doing great out there. Se. Hvad er det, jeg bruger? Nej. Det er Ralf, eller hvad? Okay. Ja, det er Ralf, eller hvad? Det er luksus. Og så lige der. Ja, perfekt. Sådan. Farvel og tak. Jeg fjerner noget af det. Ikke helt. Oh my god. Hvor fuck min onkel. Det er lige meget. Prøv at se, hvor fede dine minions er. Og de her to, de angriber gratis. Uden at tage skade. Ad, og så går de på en 1-1 og slikker mig min fisse. Det er fucking håndsvagt. Ja, den er 64-11, den bliver reborn, kan jeg se. Så det er hvis Winded er, så det er så. Ja, når den bliver reborn, så er den ikke nogen stats. Så er den, så er den originale størrelse. Og hvem vinder? Hvem vinder? Ja, det ved jeg sgu ikke, når der kommer så mange ordentligt. Det vinder I den der, kan jeg se. Ja. GG. Uff, godt jeg købte skjold, hva'?
Det var, det var godt, du fik den der, Henrik. Det hjalp fandme på det. Er han død engang? Nej. I like where you're going with this. Og den er også bare lang tid, den her. Jo, det var fucking lang tid, den kamp her. Jeg har fået den igen, Henrik. Vi kan passe den lidt videre. Kan vi nå det, tror du? Ja, vi kan lige få den lidt op. Jeg har... Trade mig. Kom. If a lord of taunt, taunt reborn death rattle. Give your minions plus one health and deal one damage to them. Det giver jo ikke en skide mening. Hvor meget guld har du nu? To. Ja, så kan vi lige, så kan du lige give mig den to gange igen. Så bruger jeg den bare. Er det okay? Ja, ja, du finder bare. Men du vil have den? Nej, det finder jeg bare. Nu hold nu. Hold. Det er fint nu. Det er bedre end den, der er. Men ja, alle mine minions har også bare lavet liv. Jeg har bare været røvhøllig med de der trade nogen der. Det er sådan lidt klam, faktisk. Kan du se, Mark, når du skal have stream? Ja, jeg sidder jo stadig i kamp. Når du... Når I overlevede, eller hvad? Ja, jeg købte skjold, og jeg som vi kunne overleve. Jeg kunne skrive for en skide kort. Jeg brugte alle mine guld på at sende lortekort til ham, min teammate. Der fandt en fucking trash. Den har vi tabt, den her. Hvem er vi imod lige nu? Ja, det er dem, der er... Og vi? Ja, det er dem, der er... Okay. Ja. Det er 80 liter. Det er 80 liter forhåbentlig. Det er sindssygt. Det er fint, så kan du lige spare kræfterne til næste kamp, Henrik. Så jeg kommer hjem fra arbejde, så er det fint, mor. Nå. I'll make sure to look at it tomorrow. Not a bitch. Better hire a recruit while you can. Ja, GG. Vi ryger ud her. It's been good. Giv mig stream, Henrik. Eller behøver jeg egentlig, kan jeg ikke bare se jeres kamp herinde direkte? Hvad skal jeg lade? Ja, så kommer den selvfølgelig der. Det er så klamt. Det er ikke noget. Nå. Hvad fanden skal jeg egentlig bruge hele fronten på? Jeg ved ikke, hvordan. Er I for flere af de der combines med den der frækker der? Nej, desværre. Easy Dragon. Ja. Det var faktisk ikke helt lumt, hvad jeg fik der, Ralf. Det kan godt være, det redder os. Hvad fik du? Jeg fik lige to gange Divine Shield plus og to attack. Hvad var det for et kort, de lille rundt hele tiden? Pass on known, non-golden million, eller hvad? Det er sådan en, der... Ja, sådan en panda-kort, så når du passer den, så giver det alle minions 4 attack. Og hver gang du passer den. Men det koster selvfølgelig to guld, ikke? Altså, det koster et guld per mand, hver gang du sender den. Ja, okay. Men når du sender den... Brug dit special, Henrik. Eller Ralf, må det være. Nej, den stjæler bare lidt mig. Jeg skal bruge dem, når jeg har tjekket dem. Gør det, bare gør det. Gør det. Nej, jeg vil vente til, at jeg får en sindssyg minion, hvis der er et eller andet, der er sindssygt. Du kan overlægge det rum alligevel. Bare gør det. Ja, det er overlægget nu, uanset hvad. Er det ikke noget, du det? Nej. Vi skal nok vinde den her. Det tror jeg ikke, vi gør.
Jo, de har ikke Divine Shield, dem der. Du knæver dig sådan. Så du fik den helt store. Det med de bolde sidste runde. Hvad mener du, Henrik? Det er jo easy for dig, det er det morgenmad. 188. Ja, bare du bløder dem op til mig, så skal jeg nok komme og lege med dem bagefter. Ja, så det er ikke færdigt, det kort der, hvor fanden det kommer fra. Det fucker min hjerne, der. Hvad mener du, Henrik? Du traded fuldstændig, og du har der nogen i overskud. Vi tager dig til vejen, vi tager dig til vejen. Nope, det gør du ikke. Jo, jeg gør det. Nej, du gør ikke. Der er kommet. Der er det. Fuck, der er vejen langt op i røvhullet. Kom, der er sådan din tur. Kommer jeg lige glory for the kill, motherfucker. En 112 tårn, værsgo. Jeg tror kraftigt, I vinder den der. Det er morgenmad, det her. Det er det absurd, I vinder. Fuck, hvor fedt. Det er, hvor stærke minions jeg har. Det er så okay. Fedt, det der. Fuck, det er. Jeg er stolt af jer. Får jeg den? Uff. Nej, ikke helt. Nej, du har 5, de har 5 HP tilbage. Skal jeg ikke smadre med i runde med jer? Hvad? Ja. Det var da absurd. Hvad for nogle sindssyge kort, I får i forhold til mig? Det er jo lortekort, jeg får. Give a friendly minion of each type 2 plus 2. Fuck, hvor grovt. Ej, det er ikke så godt, det her. Jeg skal bare have mech, så jeg combine det. Jeg får det ikke. Det irriterer mig. Jamen, Ralf, jeg kan bare sende over til dig. Ralf, han har... Ralf, du har mech-beasten til Henrik. Jamen, det skal være den samme type, ja. Er det ikke lige meget? Det skal bare være mech. Er det ikke lige meget? Nej, jeg skal have sådan en, der kan... Magnetize. Og det skal stå Magnetize på, eller hvad? Ja. Ja, okay. Den der vil jeg gerne have. Jeg ved ikke, ja. Hvad jeg ved. Så får jeg kun spils. Og så skipper du videre. Der var en Magnetize der. Lige før. Looks like you can get a triple. Der. Nej, det er Divine Shield kun. Åh, oh, kan man ikke sende guld? Nej. I'll save these ones for later. Ralf, haps alle spils, det var godt det. Så lider de. Og brug dem alle sammen. Brug dem alle sammen. Det kan jeg ligesom godt. Men jeg ved ikke godt, fordi jeg har ikke... Du skal tænke engang, du skal tænke godt. Så giv Henrik alle dine kort, du får. Fuck det. Giv dem til Henrik. Fuck det. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke nå alt det. Så fylder du op til dig. Så sidder du med så meget lort, du ikke ved, du skal gøre. Yes. Jamen, det er så fedt, man. Hvad laver du? Hvorfor kan du alt så? Så du, hvor stor den der blev? Hvad laver du? Hvorfor kan du Tavern Monster Tårn? I stedet ved din egen? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg kunne ikke nå noget, jo. Det er fordi, du sagde, at jeg skulle stjæle det hele. Og det gør jeg så. Men jeg troede, du kunne fucking læse hurtigt. Fanden. Slæk mig med pik, altså. Jeg er helt tøst. Hæft, jeg er flad. Ja, fordi de bytter om på rollerne. Hvis I spiller omvendt før, så har I fået den der. Nej, det er godt. Men mindre det sommer, den er klamme ind igen, så kan det godt være, I vinder. Nej, for det ligger i hånden. Det kommer nu. Bum, bum. Hvad er det for et beskidt kort, den har, men det gør det der? Møder. 2 point, man. Seriøst. Ja. Du har en faggot. Whisper ham eller et eller andet.